huskere, og velkommen tilbage til endnu en video for en eller anden grund. I dag skal vi prøve at spille Garry's Mod, og jeg har spillet det lidt. Det er bare lidt det her. Ja, men vi skal så spille på et klassisk map, som hedder Big City. Og det har det hele, som en by skal have. I think so. Og det har nogle masse awesome ting, som hvis der nu holder C nede, så kan jeg spawne en gut. Kan spawne Wallace her. Hvad så, bror? Hvordan går det, Wallace? Vil du have en 44 Magnum i panden? Ved du det, Wallace? Nå, men det er så sådan nogle ting, man kan, ikke? Anyway. Der er nogle andre ting. Man kan sådan sætte scenarier op. Og så ved jeg, at hernede, der kan man gå ind i en apartment. Smukt. Og så kan man, hvis der nu lige spawner en Wallace dernede, og så tager en crossbow, så kan jeg snipe. Så ja, jeg har altså lige solgt en af mine kugler til at... Hvad kiggede du lige på? Hey. Excuse me. Og Wallace tilbage. Hvad laver du her? Svar mig! Kig på mig. Hvad vil du? Get dunked on! Ja, kom lige lidt. I'm way too saucy. Skibbity toilet will be mine. That's probably not good. Oh. Herr betjent, jeg ved altså ikke, hvad det var, der skete. Just kidding. Jeg tror bare, jeg vil køre sådan lidt rundt i airbåden nu og drifte. Så lad os se, hvordan det går. POV Muhammad Atta. POV børnehave med en slikkepind. Også POV mig i en børnehave.
jeg tror, jeg vil slutte videoen her. Jeg speedrunner lige hurtigt outroen, mens det her falder. Husk at like og subscribe. Like!